Jeg startede som selvstændig for snart 7 år siden, og startede der ved en blomsterforretning, som hed Blomsterhjørnet. Men butikken blev udvidet, og vi fandt ud af, at vi måtte have mere plads, så vi startede en ny butik for snart 2,5 år siden i centrum i Svendborg, hvor vi simpelthen har købt en ejendom og for at gøre mere plads til butikken. Vi har valgt at udvikle den som en livsstilsforretning i dag, så det ikke kun er blomster, men vi har en masse ting, vi kan byde på til vores kunder, som er ret stor efterspørgsel på i dag, har vi fundet ud af, at det er vi rigtig glade for. Så vi har udviklet den med masser af brugskunst, masser af tøj, masser af delikatesser, masser af vin og chokolade. Hvad man næsten kan finde, det er næsten som et lille supermarked inde hos os. Vi har noget af det her baslurt-te, som noget af det nye, eksklusiv te, og kaffe og vin, og ja, en masse vi kan byde på. Vi køber oftest meget småt ind, men det er simpelthen for at få tit nye varer ind, så det også er spændende for kunderne at komme og besøge butikken. Service hos os er en af de vigtigste faktorer i butikken. Den har en god atmosfære af godt humør. Den har udgangspunkt i, at vi tager personlig service for den enkelte, hvad ønsker og behov er. Og det er absolut det vigtigste for at drive en forretning som vores i dag. Skulle du have brug for en buket, en god flaske vin, lækker chokolade eller tøj til hverdag og fest, så synes du skal lægge vejen forbi den fedeste livsstilsforretning i Svendborg.